Eller? Ja. Okay. We're live. Okay. Markus, Yes. der Blutflegermann Wow. Husk ikke at sige sådan nogle grimme ord. ja. Det er vel det der racistord. Altså mener du da, okay. Wow, jeg er 6-9 vinder. Forresten, jeg kunne godt det der med bowling. Hvis jeg ikke fik sat det til dig. Ja, og du kan helt sikkert komme. Ja. Hvad tid er det i morgen? Det, mor? Hvad tid er bowling? Klokken 3 til 5. Okay. Jeg bare så du ved livestreamet, kan også høre dig. Så. Ja. Vi skal også tale roligt jo, så vi ikke skriger helt vildt. Ja. Og vi skal ikke banke noget bord. Det er derfor, jeg lige har givet den stemting nu. Hvorfor kan jeg ikke join? Jeg kan bare join dig, hvis der. Jeg prøver lige at trykke play en gang til. John Batman. Nu giver mit bukker bukker virk. Så. Jeg skal lige hente ham op nogen, fordi der er ikke nogen tribe ledige lige nu. Prøv at spørge, om de kan invitere mig til grøn. Okay. Det ved jeg ikke. Markus, jeg skal også lige ud og løbe, jo. Nå ja. Men der er også en dag i morgen, hvis der er jo. Oh shit, jeg skruer lige lidt ned for min grafik. Det er lidt bedre nu. Ja. Prøv at trykke på mit navn og invite mig. Åh ja. Det kan man jo også. Sådan der. Hvor er du henne? Jeg er over ved Ice. Okay, jeg kommer. Og det er en med Emerald Plate og Voodoo Armor. Og over mig. Yes. Du må faktisk gerne skynde dig lidt. Jeg er på vej.
Prøv lige at hoppe, Markus. Jeg har Mac'en op på. Okay, så er det ikke der. Bare så folk ikke bliver lige så bange. Nå, han er grøn nu. Er der nogen traps ledige? Nej. I don't know. Hvor er du henne ved Ice? Jeg er over ved Big Shelly. Kommer. Dem ser jeg mere på. Der er en, der ser på mit stream. No. Not gonna say the N-word. Because I'm not racist. Ah, Markus. Skal vi lige lige og flække ham der voodoo? Why not? Men han godt rock. Prøv lige at spørge. Ja, vi dræber ham. Wow. Hvor? Nu er der bare en, der skriver Rasmus Paludan i chatten. Hvor? Markus, det er også lige meget, det er også lidt lige meget, hvis jeg dør. Okay. Så skal vi? Men jeg bygger lige en old hotel, hvad man kan nu få. Har du logs? Ja. En OL-hotel. Kan du ikke lige give mig resten, hvis det var alt for meget? Jo. Kom herind. Tak. Nå. Vi venter bare på, at hun kommer ind. God trap er ledig. Er de? Ja. Vi skal nok skynde os at tage den. Jeg tror, han er klar til at nakke mig. Jeg er ikke sikker. Ej, pis. Ikke alligevel. Så er der andre traps, der er ledige. Mhm. Der
Han livede. Wow. He lived. Ja, Kashin, mein Gott. Die Gräuig. I think. Wo haben der Gott wieder hin? Oh mein Gott, mein Gebot, 3 Mojo Points. Für God Rock. Ja. Ja, der ficken den kostet. Ja, der kostet das shit. Ja. Pause. Jeg lige ved også for. Jeg troede, der var en tribe ledig. Nå. Så. Det er med godt derovre. Det ved jeg godt. Så er det ikke lige godt om hvorfor. Wow. Wow. Han livede. Ja. That was all, Stu. What a noob. Oh, der er en med godt om mig herovre. Ja. Jeg vil godt have mig, der skyder efter mig. Hvad laver du, Vilas? Du har krystalstik, har du ikke? Ja, ja. Wow, mit aim er dårligt. Meget dårligt. Jeg skal ind på ham. Du kan øve dit, hvad den hedder PvP med det der. How do you not hit?
Oh nej, Markus, han dræber mig rent faktisk. Wow, Du det var spiser sejt. ikke. Bare gå væk, hvis du ikke kan mere. Øj, det er lækkert. I want to help too. Hvis jeg får en med godt, ikke? Ah, okay. Nu kommer Okay, han han med er godt godt rock. nok. Nu kommer han med godt rock. Nu kommer jeg også med godt rock. How? Hvordan fanden? This is not fair. How I not hit him? What? Det er lag i server det her. Jeg dør. How? Døde du? Nej, hvordan? Døde du? Nej, jeg er ikke død endnu. Godt. Tænker bare lidt. Hvordan? Han hittede mig. Mega mange gange. What? Det er lag i server det her. Going to buy. Yeah. We are joining new server. This is too laggy. Okay. Damn. Yeah, join a butter. Yeah. Jeg skal altså op i nogle levels. Yes, I. Hvad? Mit bukker virker ikke nu igen. Så prøver jeg lidt. Nå, sådan der. Nu prøver jeg igen. Nu virker det igen. Nu er det ikke lægge mere. Du var ikke i combat, vel? Jeg døde ikke. Godt. Markus, vil du egentlig gerne lave mig en magnetite boo igen? Jo. Jeg skal nok give 6 iron power 3 tror jeg. Magnetite. Kigger lige. Okay, du lægger din stemme lægger op meget. Ja, det kan jeg godt sige. Join Violet. Hvis jeg kan det. Skal vi? Yes. Vent lidt. Oj, okay, det er det også lag. Er det mit internet, der fucker op, eller hvad? Oh my god.
Markus, kan du egentlig ikke huske den gang, hvor du nakkede en flyhacker? Det var i går. Nej, for længere tid siden. Nå. Vi har faktisk snakket mange hackers. Hen ved floating. Oh fuck. Ej. Vera. Oh my god, vi kan rent faktisk snakke ham. Snak hvem? En noob. Okay, han er godt rock. Åh, oh, jeg kan se dig. I'm dying. Jeg kan se dig. Er der en, der hjælper? Help us. Er der en, der hjælper? Nej. Eller hvad? Er der to, der løber efter dig? Nej. Der er en, der løber efter vores teammate. Jeg hopper nu, Markus. Jeg kan se dig. Så der er en void player ved os også. Eller så på vores. Ja, lad os sige. Oh shit, Markus er næste os. Eller han er for mig. Det er så laggy det her. Hvad? Det er så laggy. Jeg kan ikke det her. Jeg kan ikke PvP, fordi det er så lækkert. Markus, er der egentlig stadig de der kyllinger-challenges? Nej. Nå, jo. Not fair. What? Hvad er der? Ej, hvor er der lag i det her. Ja, yeah, I see. Men jeg lagger ikke. Jeg lagger fuldstændig. Det er vanvittigt. Jeg vil bare sætte power simulator, når det lagger så meget her, mand. Ja. Vi kan også join Silas i et spil. Blablabla. Jeg tror. Et spil endda. Hvad er det da? Du kan join mig. Mit Roblox skider ikke lige nu. Prøv at lukke Roblox ned og starte op igen. Ikke når jeg streamer. Det kan du da sagtens, imens du streamer. Så kan jeg streame i en time i dag. Hvordan er det, man danser? / E dance.
Jamen, det er ikke det. Hvordan er det, man danser? I Roblox. I Tower Defense. Nå, det man kan ikke danse der, tror jeg. Jo. Bare join mig. Jeg vil ind og spille power simulator. Okay. Fordi det gider jo at virke. Du, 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 du. Nå, jeg skal træne 50.000 Physic Force. Nu går det stærkt. Okay, Silas siger, at du skal trykke på G for at danse i Tower. Det der Tower Battle Simulator. Tower Defense. Tower Defense. Tower Defense. Jeg er 3, der ser med. Så prøv at sige til dem, at hvis de donerer. De kan ikke donere nu. Jeg skal have 1000 subscribers først. Okay. How, det er dig. Bæv, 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 bæv. Oh. Til en physics force. Yes. Ja. Ved du, hvor jeg kan træne mit Physic Force? Ja. Altså, hvor du er. Ja, du kan. Hvor meget Physic Force har du lige nu? Jeg har 147.000. 100. Så kan du komme. Så kan du komme herop til et tempel.
Bare lige mod mig. Mod mig ved vulkanen. Jeg er oppe ved templet nu. Mod mig ved vulkanen. Jeg er oppe ved templet. Men der får jeg Ja, altså nok nå, Mythic okay. Force, fordi jeg skal have 1 million. Du kan bare træne det her. Kommer til at være her i lang tid. Hvad? Jeg kommer til at være her i lang tid. Du kan bare sende YouTube. Is everyone watching the stream right now? It's Danish. Everyone who's watching the stream, are you guys Danish or English or? Wow, I have 4 watching the stream right now. Fire personer. See if I can kill someone. Damn, I killed one. My powers don't work anymore. Ooh, another friend joined.
And they set up PewDiePie. Entrance. Jeg ville ønske, at der var andre steder end det der tempel, man kunne. Og sådan 500.000 physic force eller sådan noget. Eller 100.000. Why everyone keep killing me? Maybe we're perfect strangers. Maybe we'll be alright. We only human. Vi lader så folk kan høre dig. Yep. Tre der sidder med. Ser med. Hvem er det? Det kan jeg ikke sige. Jeg tror Silas er en af dem. He just ran back. No, you should join Silas. Well, you join us, Silas. Okay. Either. It's been the short. Talk. Hope you guys enjoy me streaming. In comment. Okay, Silas. Silas er snart færdig med en match. Silas, skønner du? No.
Lige meget. 2 sekunder, Markus. Ja. Så. Det var som man ikke kunne høre, hvad dine forældre sagde til dig og sådan noget. Nå ja, tak. Silas siger, han snart er færdig, så han kommer ind. Jeg tror ikke, jeg er god til at danse, ha? Hvordan stopper jeg med at danse? Okay. Sådan. Skynd dig at sige her. Har du den? Kommer han? Han er ikke svaret endnu. Hvordan skal jeg have den der?
Okay. Yes. Screwing cold Ja. is a long wait. Skulle Recap. jeg da von dem Mikrofon? Skal jeg skrue op? Ja. Er jeg godt nu? Nej. Jeg skal skrue op mange gange. Hvad med nu? Prøv bare at tænde mikrofonen til dig for morgenen. Hvad med nu? Ja, det er fint. What? Åh, vent. Med det her. Nej. Maybe we don't need no reason why. Come on, come on, come on. Skal vi spille på Insane? Vi Hvad er spiller det på på Hard. Silas? Kom nu! Silas, skynd dig. Er Who's der ikke butching lige right til ham? now? Okay, Vilas, hvor er du henne? Ja. Ja, det er sådan noget, der. Nej. Jo. Er du derovre? Kom, vi skal lige finde Silas. Hvilken Silas bestemmer. Okay. Markus, forlæst du Silas? Jamen, du er garanteret ikke højt nok level til derovre. Eller er du det? Kom nu, Markus. Ja, her. Så nu er Max inde.
Oh shit, vi går ikke med. Hallo Vilas, hvordan har du fået den der russiske? Jeg købte den. Vilas, der kræver en kode. Nej, jeg har købt den. Hvordan har du købt den? Den koster 300. Nej, den gør sgu ej. Jo. Hos mig står der, at det kræver en kode. Nå, jeg købte den også. Placere noget. Jeg skal placere Jeg noget godt. placerer nogen nede ved enden. Ikke helt ned for enden. Ja. Okay. Sig lige ja til næste runde. Til jer til næste runde. Så nu har jeg råd til den. Cowboy. Den her match, og så tror jeg, jeg slutter streamet. Må. Den her match, og så bliver det end of stream. Hvad skal vi så spille ind på Fortnite? Alle mulige game modes. Hvad for nogle er der? Mange solo duos, alt sådan noget. Ikke mere snak om det, når vi spiller Roblox. Åh oh, nej. Men du åh nej til. Maybe we don't need a reason why. Come on. Markus? Er der nogen, der skriver noget til den? Men ikke lige nu. Nå. Men det har der været. Det har været mange. Hvad har de så skrevet? Silas og Markus. En, der hedder Markus. Det er de eneste personer, der har pilleabe? Skrevet. Hvad? Er det pilleabe? Ja, det tror jeg. Okay.
Maybe we don't lose. Why? Come on, come on, come on. No, no, no. Loro. Febo. Files. Bare rolig. Markus? Ja. Næste gang banden er sammen, ikke? Mhm. Så tænker jeg, at vi kunne gå ud på i roklubben, og så kunne vi tage madpakker med. Mhm. Nå. Det sagde jeg også til min mor. Mhm. Og det kunne være en god idé. Og hej, Markus. Yeah. Oh my God. That's good. Vagter. Eller zombier. Markus, vil du da join os, siden du spurgte, hvad vi spiller?
følger lige Sylvester. Så hej statue. Du vil også bare kalde mig Musse. Okay. Hej Markus. Nej, jeg hoppe. Hej. Ikke sige nogen bandeord, jeg klipper. Nej. Jeg hører noget om, I har fået en bande. Ja. Der er i gang med at planlægge nogle farlige ting. Tag til roklubben. Bade. Det har du jo også aftalt med os. Ja, du kan da bare tage med mig, Vilas og de andre, hvis du vil. Med de andre? En, der hedder Shane fra min klasse. Og Silas. Hvad fanden skal jeg joine herinde? Hvad? Kan jeg ikke komme ind på den nye ind på? Nej, vi er lige i gang med et match. Nå, så skal jeg bare vente på, at... Ja, okay. Spiller I mod hinanden, eller spiller I med hinanden? Med hinanden. Hvor mange kan man hver gang? 4. Kan jeg join næste gang? Ja, næste gang kan du godt. Okay. Jeg fik at vide, at I havde det sjovt med Blaster i går. Ja. Ja, meget sjovt. Ja. Venlig Vilas. Han bandede helt vildt. Vilas, ja. Har du Facebook egentlig? Ja. Hvad hedder du? Ikke sige det herinde. Skriv det lige over nødvendig kage. Jeg hedder BEEP! Men det kan være, at jeg muter jer.
Sådan. I må bare lige sige til, når I er færdige. Ja. Hvis I vinder det, så kommer det måske til at tage lidt lang tid. Bare se lidt YouTube på din computer. Tror I vinder? Ja, Silas han er mega god. Nå, Silas også med. Mm-hmm. Hvorfor har han ikke joinet herinde? Han er bare ikke med i callet. Har du ikke invited ham? Nej, jeg har ikke givet ham rollen. Nej. Hvorfor du ikke det? Fordi han er narkomaner. Skal jeg invite ham? Vent 2 sekunder.
Han snakker allerede med Hoffmann. Okay. Han er 7-2. Hvem er, hedder han? Lukas Hoffmann? Vi kalder ham for Nej, Lukas Hoffmann. Nej, du hedder Hoffmann. Hvad hedder okay, han rigtigt? Okay, jeg er lige unmuted, bare så jeg ved det. Han hedder Lukas Hoffmann rigtigt. Kommer du med, Markus? Ude på Roblox? Mm. Ja. Ja, det kan du også. Ja, må jeg aftale lige noget? Og det er ikke fordi vi forventer noget eller eller. Faktisk ikke høre musik, Markus, ikke høre musik. Nej. Hør det eller hør det med din hørebøffer så, fordi jeg streamer. Nej. Og bare sig når jeg kan joine. Wow, de løber som en ninja, de der. Ja. Hvad går det derude på? Ja. Vi ses. Er det ikke ligesom de der baller... Er det ikke ligesom ja, de der ballonspil? Hej hej. Hej hej. Hej. Hvad skulle han? Mig, Markus. Hvad skulle han? Han skulle ud og løbe. Hmm. Kommer han tilbage igen? Ja, det forhåbentlig. Hmm. Så er det bare os to. Ja. Jeg tænkte også sådan, da jeg gik ind på din live, ikke? Mm-hmm. Så var sådan, hvorfor fuck streamer du med lyd? Det plejer du aldrig. Jamen det gør jeg nu. Jeg skal se om jeg skal prøve at vende mig til det. Orderle. Det var bare lige, så du vidste. Ja. Det var bare sådan, så tænker jeg bare sådan, hvad fuck sker der, ikke? Mm-hmm. Så tænkte jeg, du var en fejl. Men går det ikke ud på ligesom de der balloonspil? Det der med, man skal de der de der balloner, de må ikke komme i mål. Ja, ligesom det. Det er nøjagtigt ligesom det. Og så er det bare med zombier. Ja. Sådan set. Okay. Hvordan hopper du ud der? Hopper? Nå her? Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke komme op. Er du stadig ikke kommet op? Nej. Kom op her, tror jeg. Nope.
Okay, er du klar? Jeg skal lave noget beatbox. Bum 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 bum. Det lyder rigtig godt. Bum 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 bum. Bravo. Der er en sort sky. Det bliver regn. Regn, regn. Okay, jeg skal lige vurdere, prøve min mic, hvad goden er, fordi jeg kan høre mig selv nu. Hallo? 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 Jeg kan godt høre dig. Jamen, det er bare lidt. Jeg prøver den igen. Hej, jeg hedder Ivan. Det er lidt for højt, lidt for højt. Okay. Er det her fint? Det er fint nok, ja. What? No one is rushing here. Er I ved at tabe? Nej. Dislike if you want, I don't care, actually. Lyder det ikke godt? Eller får du dårlige kommentarer fra serien? Der er en, der siger, er det russisk? Jeg disliker nu. Altså, jeg er ligeglad, om de disliker. Sorry, I don't Russia. Sorry, I don't give me your heart to you, to the stop det. Yeah. Jeg tror bare, jeg opgiver på min engelsk. Ja. Sing. Der er en, der skal Rasmus Paludan. Ja, det er Markus. Altså Markus Sølsted. Og lad os se, om personen faktisk har disliket. Ja, det har han. Bim bim bim. Ruder ind på klubben, siger til chefen, at jeg er helt lykke. Så er jeg fordi. Bim bim bim. Ruder ind på klubben, siger til chefen, at jeg er helt lykke. Så er jeg fordi. Bim bim bim. Ruder ind på klubben, siger til chefen, at jeg er helt lykke. Så er jeg. Du er din mega er rimelig lav nu.
Markus. Lave nu. Markus. Welp. Now it's only me, I think. Welp. Markus. Now it's only me, I think. Sådan. Så, din mic virker ikke lige for et stykke. Ja, det ved du. Stop nu med den der. Can I take care of you to open that? No. Is Silas well pro to do that? Because full booka booka. Booka virker ikke i dag. Hvorfor? Det lagger alt for meget. Det er helt sindssygt, hvor meget det lagger. Jeg overvejer også prøve stream på YouTube. Men jeg tror bare hellere, jeg vil på Twitch. Jeg ved bare ikke, hvad der bedst. Så hvis jeg skal streame på det, så tror jeg i hvert fald lige, at jeg skal ind under min gamle kanal, og så lige slette nogle videoer. Hvorfor? Jeg har rigtig cringe videoer. Hvordan sletter man? Du går ind på YouTube Studio, og så går du ind på videoer, og så kan du gøre, hvad den hedder, videoerne private eller ej. Den skal du også vælge at slette dem. YouTube. Ej, det vil du det mere. Sådan der video. Tak, Markus. Hvad? Nå, det er bare Markus Sølsted, der lige har set, jeg har lige set alle dine videoer, der han sagt. Eller skrevet. Jeg har gjort dem alle sammen private. Der er en af mine Minecraft-videoer, den er blevet blokket. Hold. Af YouTube. Men jeg tror, det var på grund af, at den var... Og Silas skriver om victory. Så det håber jeg er rigtigt. Og det var på grund af, at jeg lavede autotune på den. Jeg kørte autotune i 36 minutter. På det Minecraft video? Ja. Det kan jeg da godt forstå. Tror nok, der er
Jeg tror, det er der, vi YouTuber valgte at blokere den. Ja. Det er sjovt, at jeg kan få nogle bøde, hva'? Yay, victory. Jeg tror bare, vi sætter den privat. Jeg skal købe Minecraft på et tidspunkt. Markus? Markus har lige sagt, selvom du gør den video og privat, ikke også? Så kan man stadig finde dem på Google. Hvordan sletter man? Ja, godt så jeg fandt ud af det. Yes. Nå, det her bliver end af mit stream. Håber I kunne lide det. Og vi ses til mit næste stream. Goodbye. Hope you enjoyed my stream. See you later when I stream again. Bye.